Jeg går. Hey, der er 6.000 kilometer. Jeg prøver lige en gang til. Sådan. Sådan. Paulier Dumbledore. Harry! Hvad fanden laver du? Hvorfor går du først nu? Jamen, min kurs skal ikke starte. Så får du noget ordentligt i det PKO-lort. Hvad mener du? At de... Hvor er min arm? De der PKO... ja, hvad det hedder? Koste. De er kraftedeme så langsomme. Hvor er en 45 kost. Den kører meget hurtigere på literen.